du gerne vide, hvem Rasmussen er. I virkeligheden kender du ham godt. Vil du gerne vide, hvem Rasmussen er. I virkeligheden kender du ham godt. Han er ikke særlig stor. Han er ikke særlig køn. Han er ikke særlig stor. Han er ikke særlig køn. Og han er navnlig ikke, nej, ikke spor af flot. Så du må da vide, hvem Rasmussen er. Nej. Nå. Der er mange, der slet ikke tror, han er til. Skønt han har været kendt i 100 år. Der er mange, der slet ikke tror, han er til. Skønt han har været kendt i 100 år. Han er med i eventyr. Og han kender alle dyr. Han er med i eventyr. Og han kender alle dyr. Og han bor i hvert et hus og hver en bondegård. Så du må da vide, hvem Rasmussen er. Herdis Klintholms kanal. Nå, det er særligt til jul, at man opdager ham. Når hans røde hue pludselig stikker frem. Det er særligt til jul, at man opdager ham, når hans røde hue pludselig stikker frem. Han får risengrød på loftet. I en kande får han mælk. Han får risengrød på loftet. I en kande får han mælk. Så kan du virkelig stadig ikke gætte hvem. Jo. Jo, det er nissen.